Hej så alle sammen, velkommen til Nyby. I dag sidder vi inde for Cave SMP, og vi har nogle 2 spasser med. Kom op med. Vi har Goxy, Hvad er aka det ene Guxy. spasser den ene til den anden spasser? Spader du? Det var lovligt. Nå, det var man. Vi skal rundvise, fordi det er jo så 1, og så skal I lige se sådan, hvad vi har forbygget. Okay, altså, hvad sagde den anden spade til den anden? Eller hvad sagde den ene spade til den anden? Det ved jeg ikke. Skovler du? Det var dårligt. Så lige vores skier på. Her har vi en wheat farm. Lidt narko, du ved. Hernede. Kom nu med, for helvede. Ja, vi er sygt hurtige. Vi er ikke helt enige. Hernede har vi det Rasmus The Beast hus. Jeg er interesseret i det her hus. Jeg overvejer at købe det. Det gør det bare. Hernede har vi et range PvP hus. Og der kan så. Hold kæft, du kan ikke bygge noget der bag. Det vil jeg gerne. Okay. Vi giver ham lige nogle ting her. 3. Han har lige fortjent 3, ikke? Lidt diamonds. Ressourcer. Så giver han. Nå, lad os komme videre. Guxy. Er der mine diamonds? De er der. Nej. Jo. Guxy. Goxy. Giv ham den. Det er sæt for ham. Kom, videre. Og så går der bare noget jord eller et dværg. Kom, videre. Vi er ikke helt enige, jo. Så her har vi sådan en autofiske. Halløj, den har Goxy lavet. Ja, og vi overvejer at flytte den... Vi skal flytte den hernede. Vi kan lige vise det hernede. Det kan. Hernede skal vi lave den. Det bliver måske næste episode, vi laver det. Så Ja, hernede sådan. Vi laver sådan en kæmpe stor udhuling, og så skal vi sætte maskiner hernede. Så tror jeg, vi laver sådan en timelapse på, når vi miner det. Ja. Og skal vi så lige vise de andre? Jo, Her jo. har vi Sugarcane Farm. Det er taget. Og her har vi en automatisk kobber. Han har ikke selv lavet den. Han har fundet den på YouTube, siger det bare. Ja. Han er ikke så god til redstone. Jeg tror egentlig, den kan jeg faktisk godt lave selv. Den er faktisk rimelig nem at lave egentlig. Men det er lige meget. Så har vi herinde, det var mit starterhus. Eller det var ikke et starterhus. Nej, faktisk Foxes på Det var mig, der byggede det. Ja, det var her, hvor jeg boede til at starte med. Og så flyttede jeg, fordi jeg var ikke så vild med det. Eller jo, det var jeg stadig, men... Jeg vil bare gerne flytte væk. Jeg kan ikke lide at bo det samme sted. Ja, så hernede har vi sådan en cave. Der har vi sådan en mur her. Hernede har vi sådan en cave, som jeg har sagt 2 gange. Det er fordi, vi kan godt... Den her SMP... Den her SMP, den er baseret på caves. Så vi bygger meget med caves. Her har vi nogle kister. Hallo. Her har vi... det skal vi lige vise. Det var noget, jeg fik bygget her i nat. Sådan autosmelter, det er Mumbo Jumbos. Dropper-elevatoren har så lavet den. Skud ud til Mumbo Jumbo. Ja, vi lægger lige et link til ham. Og tutorialen. I love you! Så fik jeg lavet det her. A.k.a. no homo. Ja. Så tænker jeg bare gå videre. Har vi en kist. Herinde, der er en idiot, der har blokket. Fucking noob, ham der gjorde det. Fucking prank. Wow. Really? Sådan der. Det skal jeg lige få fikset. Det er mit kistrum. Vi kan lige se, hvad vi har. Vi har en masse af det her. Okay, Foxy, gør det klar. Hvad? Kille. Wow. Her har vi mine ting. Fucking OP-ting egentlig. Lad os gå videre. Den er godt slukket, den her. Så jeg går lige at noobs herude. Vi lukker lige igen. Om jeg kan ikke slå hinanden, fordi at vi kan... Det er slået fra. Hvad er det her? Nå, det er jo ikke noget til. Her har vi sådan en kyllingfarm. Den har jeg lavet. Den giver æg hernede. Og så opad. Vi viser alle dem æg, de har lavet. Jeg tror, de er herovre. Her har vi flere kister. Så kommer vi op til en, der hedder den ensomme ulv, der har lavet det her. Han har de her ting her. Ja, han har ikke fået lavet så meget endnu, men det kommer. Det kommer. Så har vi en sådan chicken cooker her. Det tager vi lige. Han har ikke været på endnu. Så. Og den ensomme ulv, han har masser af dias. Har han? Ja. Hvor meget har han? Kig. Hvor fanden kommer man op? Hey! Kan du lige give mig nogle blok? Han har... Ja? Ikke det? Hvor gik du hen? Han har en stack og 13 dias. Jeg tror, jeg har flere. Men jeg skal også noget mine. Det kan også godt være, at vi laver sådan... tager det hele. Det kan også godt være, at vi laver sådan en Jeg tager det hele. Q&A. Mining. Halløj, pis. Jeg kan lige du bare to svær i hånden. Q&A. Ja.
Ja, Det er Minecraft. det er Minecraft. Ja. Så har han faktisk bygget sådan en wheat lander. farm og nogle skeletons og alt muligt. Det er notch. Hernede har vi sådan 2 chicken cookers. Det var bare lige hurtigt. Bare fordi vi lige skulle have noget mad. Det er ikke så fedt. What? Der lyd der. Det var ikke som om min mave rumlede, men det var der ikke engang. Huh, what's that? Så har vi en wheat farm herinde. This is where it, yeah, the drugs is coming. Er der egentlig mere vist? Nej, det er der faktisk ikke engang. Jo. Hvad? Hvor slangen street må hen. Nå, den strip, det var strip mine. Den kan vi faktisk også vist. Vi kalder det den uendelige gang. Det er mig og den ensomme ulv, der sådan er været i gang med den. Fandt det Dias? Ja, vi har fundet Dias. Og jeg, Hvor er den henne? Den er heroppe. jeg gik også ned i den, så var der 5 dias, som der var nogen, der gået forbi. Seriøst? Ja, Det er mennesker. Hvad er jeg, venner? Jeg skal klemme mit øje. Hop ned! Nej, kom, den er herinde. Jeg skal lige nakke den her enderman. Allah Akbar! Ej, det var den endermand. Den kommer ikke tilbage. Det er hernede. Hernede. Nej, hvor fanden er det henne? Er det her? Her der er den. Lad os lige tage den der op. Lad os lige tage den der op. Fancy. Smooth light. au, du skal ikke skyde mig. Vi kan ikke skyde dig. Sådan der. Så bliver det lidt mere graphics. Skelet, det er skelet. Aha, Nå, den første, der går op, han får et skelet i hovedet. forkert vej, meister. Der står mester. Nå, okay. Spasser eller noget. Herhen, vi kan lige vise den nu lige i gang egentlig. Det, Jeg skal spise pizza. Nå, okay. Den uendelige gang, den er her. Vi gider ikke at gå ned til den. Det kan vi gøre på en stream. Jeg streamer også ofte. det er næsten 1000 blok. Næsten 2000. Men det gider vi ikke. Det tager cirka 5 minutter at gå derned. Det gider vi ikke. Og ikke så tid. Så tænker jeg bare på, at vi afslutter videoen henne i vores base. Bare kom. Ja, kommer. Og nå. Gå vi tilbage. Vi skal også lave en sti herinde til, tænker jeg. Ja, ligesom de der stier, som vi har lavet hen ved... Ja. Vi skal også have noget mere porcelain. Eller hvad fanden det nu hedder. Mm. Vi kunne også bare lave en porcelain farm. Ja, det gør vi også. Sådan nok den her. I ved alle sammen, hvor syg jeg er til PP. Der. Au. Jeg lavede en proxy pp. Det er sgu da ikke en frox til PvP. Ej, jeg får helt ondt i albuen. XD. Nå, men kom, vi skal jo afslutte videoen. Ja, jeg kommer. Så ja. Vi vil sige mange tak for det, I så videre. Vi ses. Bye bye.